Godmorgen, godmorgen. Mit navn er Brian, og du er landet på Den Danske Brumbas. Min kanal. Velkommen til. Og så er vi på en almindelig uge igen. Det var kun på tide. Fordi det andet, det var stressende. For satan, det var stressende. Så var der noget, så var der ikke noget. Skal man stoppe efter det, skal man ikke stoppe efter det. Altså, vi kan alle sammen godt lide at sove bare lidt længere end bare altså, for helvede. Og man kan ikke engang gå sent i seng og sidde sådan til at se et eller andet tv. Hvilket jeg aldrig gør, eller stream længere, eller hvad jeg nu kunne have fundet på, ikke? Men forestil dig nu det. Den mulighed har du heller ikke, fordi NT, de biber lige lidt med din hjerne, og min datter er derinde ved at skifte tøj, tror jeg nok, eller sådan et eller andet i den stil. Den skal ikke have morgenmad, fordi den har kvalme, så det er synd for det lille barn. Det er det der. Vi ses nede i Hobro. Kan du ikke aflevere mig på det her? Nej, det kan jeg fandme ikke dog. Jeg kan fandme se, der er ikke plads til at blive afleveret der. Det var der. Nej, fandme ikke afleveret at blive der. Du skal ud og undersøge verden, det sagde du selv i en lille bums, mand. Ikke i dag. Også i dag, også i morgen, også i morgen og på torsdag og lørdag, fredag, oh, søndag, mand. Åh, like Abdi. Ja, og du kan selv være en Abdullah. Hvorfor er du ikke kommet ud af min bus endnu, din lille bums, mand? Jeg håber bare ikke, at han er på skolen. Hvad er det? Det er ham, der kører rundt med skiltet. Godmorgen der. Ej, han er så sød. Han er så fresh. Han er totalt godmorgen glad der. Åh, oh, jeg går helt uden. Kom nu i gang, luk den der. Nej, jeg vil selv for fanden bare, kom her og få noget kærlighed. Kærlighed, man. Kom lige her, noget kærlighed. Stop. Kærlighed. Nej, stop. Stop. Lad være med at få dem. Hello, især velkommen over i bussen. Det, der har været at fortælle om ferien, og det, der har været at fortælle om tingene, det har jeg jo sådan set gjort sidste uge. Og så har jeg jo... Det er en kollega, der ikke kan finde ud af at hilse. Du har blinklys, du har alt muligt, du kan dytte, du kan kraftigt helvede gøre som mig, men hilse, det gider jeg mig. Jeg har lyst til at køre ind, ja. Bums. Han er bums. Jeg plejer at sige, at vi ses over i bussen, og det har jeg så ikke gjort i dag. Men vi har en afmelding på et skolebarn. Faktisk på første skolebarn. Og så har vi en afmelding på 12 barn. En af 12 børnene. Det er sådan set det, jeg har fået at vide indtil videre. Forældrene har været søde at skrive besked til mig og fortælle, at børnene skal ikke med. Det er jo dejligt at få sådan noget information lige fra morgenstunden af, så man er klar over, hvad det er, der foregår derude. I stedet for at komme ud og så åbne de døren, går ud til bussen og så siger, ja, mit barn skal ikke med i dag, nej. Så er det meget rart et eller andet sted, ikke? Jeg skal køre den der forgævestur der. Så det er jo dejligt med forældre, der skriver til en, det synes jeg. Forældre, der synes, det er en god idé at kommunikere. Kommunikation er en vigtig ting. I hver form for forhold er det jo en væsentlig ting. Det er arbejdsforhold, det er skoleforhold, det er parforhold, det er alle former for forhold er det jo bare vigtigt at kommunikere i. Den kunne jeg egentlig godt have drejet på, den der. Kunne jeg godt, men jeg lader lige være. For jeg smager god tid. Smager alt for god tid. Man kan da godt sådan her, så vi kan se ud. Nej, se, så kan vi se noget. Ah, det er så fancy, smancy, pansy. Ja, du er ikke den hurtigste snegle på vejen. Det er godt nok ikke, der bitte lille bus. Nej, det var ikke en bus, det var bare en det var bare noget. Men jeg er på vej ud til barn nummer 2 for at afhente det. Og der har jeg, der er 20 minutter foran. 20 minutter foran. Det er ikke småting. Det er altså ikke småting. Godmorgen til jer, og velkommen ombord i bussen. Vi er ude at køre, og dagen er startet. Uge 9 er startet. Uge 8 var meget forvirrende. Det kan jeg lige så godt, det holder jeg fast i. Vi ses senere. Jeg går ud fra, at det er min pensionist, der er næste offer. Med mindre indtil jeg har lagt noget der imellem. Så lige til at sige for Terndrup, men det er ikke Terndrup. Så har jeg 40 minutter derude, hvis der ikke kommer noget. Det er altså lidt langt at bare sidde og kugle ude. Men jeg kan ikke foretage mig en dytfis. Jeg kan ikke nå over tanken, jeg kan godt nå til bæren, men det er tør. Det er der ingen grund til. Vi har rundt nok også en form, og for rundt er også en form. Hvordan kan man være for rundt? Kan man blive mere rund end rund? Altså, du har en rund cirkel, ikke? Du kan ikke gøre den mere rund. Du kan gøre den firkantet, trekantet og alt muligt andet, men du kan ikke gøre den mere rund. Så skal du gøre den tredimensionel, men så har du bare en bold, og den er også rund. Bold kan jo ikke blive mere rund. Så hvis du havde tegnet en cirkel på et stykke papir, så er det jo rund en form, ikke? Tredimensionel rund anden form. Og et eller andet sted, så bliver den jo mere rund af det. Hvad er det interest, ikke? Ja, det synes jeg faktisk også, du. Ja, vi ses senere. Hej på dig. Så langt, så godt. Børnene er blevet sat af. Jeg har trykket ny tur, og jeg er ikke blevet sendt nogen andre steder hen end direkte herover.
hvor jeg så kan holde de næste 35 minutter og lave ingenting. Og det er så det. Det er bare fint. Så det er min pensionist, jeg skal op og hente. Han bor lige der. Så det er så det, jeg skal sidde og vente på. Men det er også sådan, han kommer for tidligt over. Det må jeg også erkende. Og så er det nok bedre, at jeg venter eller sådan et eller andet. Jabba. Der er jo ikke meget andet at sige end, jeg venter bare videre. Yes, jo. Asterix. Asterix, ikke også? Fedt nummer. Samvalg, den han har lavet. Han er fedt nummer. Jeg har sat min pensionist af og er nu på vej over for at tanke. Der mangler godt nok kun en støj på nuværende tidspunkt, men vi mangler os et særligt beløb eller et særligt antal hernede på speedometeren. Jeg står på 29 lige i øjeblikket, og det vil sige, at for inden det, der hedder det så 33, 29. Så det er 33.333 og 29. Er ikke det? 333.329. Jo, det er det. Og den kommer så til 30 nu. Wey, 30. 3 kilometer. Så rammer vi det alvorlige tal her. I bus. Jeg har ingen idé om, hvor langt der er over til takstationen. Så det er bare træls. Og jeg plejer som regel ikke at være super god til at holde øje med de tal der. Så det er bare træls. For mig altså. Fordi jeg er så dårlig til at holde øje med. Men den hedder 30 nu, og nu hedder den så 31. Det vil sige, at den rammer vi nok før vi rammer rundkørslen, tænker jeg faktisk. Og lidt Tesla. Og spørgsmålet om I kan se, det. Fordi de sidste par gange, hvor jeg forsøgte at vise jer noget af det display der, så er det ligesom bare, jeg ved ikke om det er ISO, eller om det er balance, eller hvad fanden er i den. Men den har lidt, det kan jeg ikke vise tallene. Den kan samtidig vise det lige et split inden den kommer ind. Men samtidig, nej, og den hedder 9.11. 9.11 på klokken, ja, 9.11 på klokken. Så den 32, der var 1 km nu, til der er rent tretaller på mit display derinde. Det fordi, de stod på 0,3. Det er så fantastisk spændende, vi glæder os helt vildt. Vi kan næsten ikke vente. Det kan vi ikke. Jeg kan ikke vente. Hvad skal jeg vente på? Der kommer til at stå 333 derinde. Jo, det gør nu. Skal du selv i 333? Så kommer det til at sige 333,1. 333,2. 333,3. Det er faktisk lige før det sker. Der var han. Så jeg oplevede det også, var jeg heldig, mand. Hold kæft, I er heldige, mand. Så var jeg set nogen så heldig før. Udover ja. Jeg kører over tanker, og vi ramte et fantastisk tal der. Så jeg er på farten igen, og det er fordi, jeg skal overhente min pensionist. Jeg har simpelthen fået en afmelding på mit skolebørn kl. 12. Jeg fik en i morges, det vidste jeg, men der kom så en her for ikke så længe siden. Så der er ingen doltur. Stoplinje, diger. Så kan de store lasterbiler også køre rundt og sådan noget. Der er kommet lyskryds op totalt lokal herinde. Så det er jo bare noget. Det er 103'eren. Det er ikke hende, der plejer at køre den. Hvad er nu det for noget? Det er så en af de ting, jeg savner. Jeg savner sådan en tæller oven på den her. Så man kan se, hvor lang tid man skal sidde her og kugle lure. Fordi lige nu, der er mig lidt over, at jeg ikke kørte den anden vej rundt, som jeg havde tænkt mig, jeg ville gøre. Som jeg så åbenbart tidligvis har glemt jo. Og der holder faktisk ikke nogen bagved mig. Det er faktisk ved. Der var en bus, og som jeg sagde, det var ikke hende, der plejede at køre. Det var en herre, der kørte den her. Det er fordi, jeg plejer at møde en frue, eller en pige, eller en kvinde, en hundkønsvæsen, der plejer at køre den. Men ham her, han er også rigtig god til at hilse. Så jeg var lidt i tvivl om, at du var der sad der ikke. Du kunne ikke se. Du kunne ikke se på grund af solen i ruden. Jamen, jeg ved godt, der er ikke noget sol lige nu, ikke også? Men det passer bare med, at det dækker fuldstændig. For når jeg sidder inde bag den der store, fede rude der. Jeg kunne ikke se, hvem det var. Jeg kunne ikke se, hvem det var. Jeg var jo efter min pensionist, og efter ham, så ved jeg ikke noget. Det kan godt være, der kommer en tur, det kan godt være, der kommer ingenting, det kan godt være, der kommer skolebørn efterfølgende. Det må vi lige finde ud af, når vi kommer dertil. Men nu tager vi lige igen ting af gongen, ikke også? Det gør vi lige. Jeg vil hermed køre over og hente ham og bringe ham hjem i sikkerhed. Nå ja, forresten. Der er kommet blomster op alle vejene, og det forstår jeg så ikke, vel? Fordi lige i dag, der føles det som om, der er 3 minusgrader. Og jeg synes ikke, det blæser voldsomt, så det kan ikke være en chill factor. Men jeg kan selvfølgelig tage fejl, fordi jeg er ikke vejrudsigt. Hvad har du ikke, Brian? Jeg er ikke vejrmeteorolog. Det var helt sikkert det, jeg mente. Det var det, jeg tænkte. Det var bare ikke det, jeg sagde, det ved jeg godt. Vejrudsigt. Nej, det er vejrmeteorolog, eller vejrprognose, eller vejrudstyr, eller sådan. Noget med noget vejr. Noget med en person, der står og siger noget. Det er en af de ting, jeg slet ikke forstår. Hvordan kan en person stå inde ved sådan en blå
grøn skærm, ting og bladerløs omkring. Ja, det er altså ikke længere, nu er det tv efterhånden i en stor udgave, stor tv, som de står og kører på, ikke? Men hvordan kan de stå derinde og bare fyre den ene løgn af efter den anden og ikke skal stå til ansvar for det? Ligesom politikerne, de skal, når de fyrer en løgn af, eller når de fyrer noget usandt af. Hvorfor skal vi ikke op, og hvorfor skal hver meteorologen ikke holdes til hvad fanden hedder det? Hvorfor skal de ikke holdes til ansvar for det, de står og lover eller siger? Jeg spørger bare. Jeg synes, det er meget urimeligt et eller andet sted. Det synes jeg nemlig. Jeg har sat min pensionist af og er nu på vej ned mod Hadsund, fordi der skulle gerne være en kunde dernede i et enkelt sæde med en rollator, der skal højst sandsynligt hjem, fordi jeg skal hente den ind i et center. Så det er sådan set der, jeg er på vej hen nu, så vi tager en tur til Hadsund. Og så tænker jeg, der er skolebørn bagefter, men vi ses senere, bare lige for at være sikker, ikke? Og så har jeg sagt det, så kommer man ikke bagpå her og sådan noget, ligesom. Der kommer man gå hjem lige en kollega, eller? Det var en kollega. Jeg har været over hen over i Hadsund og afleveret herover i Astrup. Nu kører jeg over til mine skolebørn over, og der ved jeg så, at der var en, der ikke var med i morges. Og den, der ikke var med i morges, det er min første skolebarn. Den skal heller ikke med hjem. Det var ellers meningen, at de selv havde kørt den i skole på grund af et møde eller noget, og så skulle jeg have haft den med hjem. Og det har så lykkedes dem rimelig godt at beholde barnet hjemme, fordi mødet trak ud. Jeg kører over hen til alle de andre børn, og så får jeg dem bragt hjem. Og så har jeg fri. Vi ses, når der er afleveret skolebær. Og jeg har ingen idé om, hvad vi skal have at spise i dag. Der vil jeg gerne have noget med banæssauce. Giv ikke. There is hope for future plans. Yes, sir. Så er ungerne sat af. Jeg fik et opringning af min datter. Far, jeg tog en senere bus, og så magte jeg ikke at sidde og vente, og jeg magte ikke at vente i forvejen. Jeg magte ikke noget som helst, magte jeg. Nå, kæft for en gang flæveri, barn. Se nu bare kom hjem. Prøv her, hvis du vælger at lave et andet valg, end det du er vant til at gøre, så må du også tage konsekvenserne af det. Du kom for sent til et tog på grund af en bus, den ikke var fremme til den lovede tid på grund af lyskrydser og tidsmajør. Nu sidder du i saksen. Det er ikke mit problem. Karsten skal ikke ligge og køre dig frem og tilbage som en taxa. Nej, nu kommer du hjem. Sørg for at have handlet ind. Jamen, så sover jeg op i Karsten. Fair nok, så gør du det. Fordi så ligger han ikke og kører frem og tilbage. Han skal sgu ikke ligge og bare brænde brændstof af og lege taxa for hende, fordi hun ikke gider at tage en tog og et bus, jeg oven i køb betaler for. Lort unge mig. Og så bliver jeg sgu irriteret på hende. Så synes jeg kraftigt, at hun er dum og dusk i sit hoved. Så bliver jeg irriteret på det groveste. Gammel og sur gammel. Helt vildt masse af sur gammel noget. Men sådan er det altså, her børn. De ved en masse, og så ved de ingenting alligevel, og de er bare mega trætte, dumme dusk. Ej, I har kraftedet med at få hen. Nå, du godt. God lastbilchauffør. Jeg er sikker på, den lastbilchauffør. Det kan kun være en erhvervschauffør, det der. Jeg er på vej hjemme, og har en lastbil til at ligge bag ved mig. Vi har åbenbart fået et lyskryds nede i midtbyen, som gør, at vi ikke bare kan køre, som vi plejer. Det gør så åbenbart, at vi får masser af ventetid, før jeg er hjemme. Hold kæft, vi får meget ventetid, mand. Det er helt åndssvagt. Som i helt åndssvagt. Det er Bent, der ligger bagved. Bent, han kigger ikke ordentligt efter. Bent, han har haft det med en botten, og Bent, han gør sådan noget der. Bent Bu. Men vi er da begyndt at rulle en lille smule ned. Jeg ved ikke, om det... Nej. Vi har fået lyskryds i midtbyen på grund af gravearbejde eller sådan noget. Og så er spørgsmålet bare, om der er en, der er blød nok i hatten til ikke at registrere, at man skal holde den vej der åben. Åh, den er giftig, den er gang i der. Den får ikke særlig meget gas dog. Crazy motherfucker. Det er det for i dag. Tusind tak, fordi du kiggede ind. Mit navn er Brian, og det her, det var den danske brumba. Hold den flyvende, til vi ses igen i morgen.